Det må så være tredje del af campaign i Modern Warfare 3. Så lad os så bare gå i gang. This is Lightning 3-1. Guidance systems are back online. Standing by with a full payload of JDAMs. Requesting clearance. Lightning 3-1, you are cleared to engage. Bring in the hard deck. DOT 5 seconds. Weapons away. Verify initial strikes on the Predator feed. Sir, appears all sites have been neutralized. Good work, Sandman. We've regained air dominance over Manhattan and pushed the front line back to the river. What's our next target? The Russian command vessel is an Oscar II submarine carrying enough cruise missiles to level the eastern seaboard. We need to strike fast before they can launch a counterattack. Roger, what's the mission? Infiltrate the vessel, take over the bridge, then turn their weapons against their own fleet. I need you to link up with the SEALs and get it done. Good luck. Get up, boys. Where's our infill point? Brooklyn Battery Tunnel. I thought it collapsed. It did. In position. SDV Team 4, this is Metal Zone 1. Radio checking the blind, over. Roger's here, 1. We have you on 5. Phase line echo secure. Hunter Killer, August 17th. Copy that. New York Harbor. Okay, hvornår skal jeg begynde at styre? Okay. Vi er under vandet. Under vandet, det kan man sgu da ikke sige. Vi er i vandet. Det lød faktisk meget bedre. Hvordan styrer jeg det her? Oh god. SEAL team should be up ahead. I see them. Sub's on the move. Intercept window is closing fast. Roger that. Lead the way. Watch your sonar. Russians are laying mines. Okay, det er som om at eyes on your sonar. Mine. Der er en helt lille oversvømmet. Oh, flydende mand! Nå, så er det dem der, man skal undgå. Eller så springer den. Det er meget smart. På fjendens territorie. Ah, fuck. Hvad nu? Target approaching. Det må være den der. We have to be steady, I guess. Wait till she passes. I will. Okay, go. Den er rimelig stor, den der. Det sagde hun faktisk også i går. Den joke, den brugte jeg også sidste gang. I anden, tror jeg det var. Jeg kan godt lide at springe ting i luften. Det er meget sjovt. Det er ikke mig, der styrer nu, bare lige så i vin. Alt for meget at snakke, som det. Og det er pænt rå grafik alligevel. En strandet val! Åh oh, nej! En strandet val! Oh.
Okay, now's the action. Okay. Jeg bare går frem eller hvad? Tror jeg skal. Nej, der står forholdet. Altså det er sådan lidt, når jeg spiller sådan noget campaign her, så læser jeg ikke en skid af det tekst, der er dernede. Jeg tror bare, jeg skal gå frem. Kæft, det ser godt ud. Ligesom om jeg aldrig har spillet PlayStation 3 før, så godt ser det ud. Enter. Så løb dog. Okay. Så skulle han nok ikke have gået videre. Det minder mig om Titanic. Jeg har lige set Titanic. Fjernsyn. Det var et år siden, at... Det var et år siden, at det lort, det sank. Jeg er lidt forvirret. Oh no, shit. It's so sad, man. Ah! Fuck, man. Okay. Nu skal det her bare lykkes! Ah, fuck! Oh. Fuck, man, det var tæt på! Shit, jeg fik en jerk. Ah, fuck! Det var måske ikke så god idé lige at løbe herinde. Det var fordi han sagde, at jeg skulle skynde mig! Det dumme svin! Okay. Okay. Det er meget stille og roligt, det her. Gå nu væk! Ah, så død er de. Svein! Din svinhund! Oh shit. Ah, jeg fik 3 på en gang. Triple kill! Fumble kill? Nej, det hedder quad. Okay, hvad skal vi nu? Skal jeg have en? Hold mit våben. Hvad du laver? Okay. Og endnu en gang, så må jeg undskylde, at jeg ikke siger særlig meget, men det er så altså lige svært for mig at koncentrere mig. Jeg skal nok blive bedre til det.
ligesom, ja, nogle steder så kan jeg se flere af de der laser, men det er ligesom om der ikke er flere. Okay, hvor skal vi hen nu? Pihal. Gutes! Væk, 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 væk! Ja! Oh shit, oh shit, oh shit. Jeg fik sgu alle. Fuck, hvor er jeg stolt af mig selv egentlig lige nu. Jeg fik alle. Jeg fik alle. Hey Peter! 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 Hvor går vi hen? Og vi er hen og leger med de her computer. Get on the console. Jeg kan åbenbart godt finde ud af sådan noget her. Sådan noget computer, når jeg er en rigtig nørd. Man skal bare dreje på sådan en nøgle, og så trykke på en knap. Enkelt. Ja, helvedes det. Oh, jeg troede lige, jeg skulle hoppe der. Det skulle jeg så ikke. Okay, jeg holder R1 for sejl. Åh, oh, shit! Åh, det er en god campaign, det her. Det er lige for, at den her campaign den er bedre end Black Ops. Der sker i hvert fald mere. Jeg er ikke godt, hvis det her er rigtig skidt for New York. Det skulle ikke være så rart. Hello, fuck. Okay, der shoot the mines. To destroy attack boat. Jeg skal skyde minerne, hvad for nogle miner? Nå, dem her. Haha, sjovt. Der er gået, hvad er der gået, et kvarter? Er det der? Kvarter, tror jeg. Og jeg er allerede død 3 gange. Og det her det er på medium niveau. Så ja, ja. Men jeg er utrolig god til at sejle sin båd her. Vi klarer det! Fucking fedt, man. Mission complete. Okay. Det var ikke så svært til at døde 3 gange, men alligevel. Ja, ja. Fedt nok. Fed mission.